Hej hej, god aften. Så er det ved at være sent igen i Saxis, og jeg har lige en lille fed ting, jeg gerne lige vil dele med jer. Det er en ting, som jeg selv har gået igennem, og jeg tænkte, jeg ville ikke lave en video om det, før det var lykkedes for mig. Og det lykkedes for mig i dag. Og det er, jeg har givet mig selv en lille udfordring, som var, at jeg skulle købe noget på krammermarkedet. Og så skulle jeg sælge det igen, og så skulle jeg tjene penge på den øvelse. Så jeg skulle tjene penge på at købe noget og sælge det igen. Det har jeg nu gjort. Jeg var på krammermarkedet sammen med min kæreste, og fandt to Royal Copenhagen kander, som normalt koster, jeg tror det er 450, de koster i butikkerne. Købte dem til to styk til 400 kroner samlet set, så 200 kroner stykket. Og i dag har jeg lige solgt den for 500 kroner. Så jeg har tjent 100 kroner på at købe to Royal Copenhagen kander og sælge dem igen. Og det er en rimelig simpel øvelse, men det er en sindssygt god øvelse, hvis du sidder derude og er under uddannelse for eksempel, og du gerne vil være iværksætter. Fordi det er en måde, du kan begynde at øve dig allerede nu. Det virker meget simpelt, men det at købe noget og sælge det igen og lave en profit på det, der er mange elementer i det, som man ikke tænker over, når man lige umiddelbart går i gang med det. Og det er egentlig det, der er, sådan, der er fedt ved at gå igennem den proces, er, at du bliver konfronteret med alle de her ting undervejs. For det første skal du finde ud af, hvad skal du købe? For det skal jo være noget, der kan sælges. Så du er nødt til at sådan tænke over, hvad der er efterspørgsel på. Hvad vil folk gerne have? Hvad er der en rimelig god chance for, at jeg kan få afsat igen? Og hele den øvelse med at tænke over, hvad vil folk gerne have? Hvad er der efterspørgsel på? Det minder jo lidt om at tænke over, hvilket produkt du skal sælge i din forretning som iværksætter. Dernæst, så skal du så finde produktet et sted. Og der skal du ud og lave research på markedet, altså finde brugtmarkedet, krammermarkedet, Den Blå Avis, eBay, Amazon, alle mulige steder. Undersøg markedet, hvor kan jeg finde det her? Næste skridt er jo så, du skal finde det, og så skal du forhandle dig til en god pris. Og det er sindssygt essentielt at kunne, når du er iværksætter, at du kan forhandle og få rabat på ting, når du køber noget. Fordi jo mere rabat du kan få, når du køber noget, jo mere tjener du herover, når du sælger det igen. Så det er jo næste øvelse, der, når du står med ting. Jeg stod med de her to Royal Copenhagen kander. Mand, der solgte dem, ville have 350 kroner stykket for dem. Og jeg sagde til ham, at jeg ville ikke give mere end 200 kroner stykket. Det sagde han så, det ville han ikke sælge dem til. Og så begyndte jeg at gå derfra, og så tog han fat i mig og sagde, okay. Så sælger jeg dem til dig. For 200 kroner stykke. Så fik jeg dem med derfra. Så skal jeg jo så det næste, og det er faktisk det, der har taget allerlængst tid for mig, det var at finde ud af, hvordan jeg skulle sælge de her kander igen. Finde nogen, der gerne ville købe dem, og så få solgt dem til en pris, så jeg laver en profit. Jeg har også solgt dem til 250 kroner stykket, og jeg har købt dem for 200 kroner stykket. Så ham, der købte dem, har stadigvæk fået en god pris i forhold til, hvad de bliver solgt til i butikkerne, og kan sådan set også godt sælge dem videre for en profit, og jeg har også fået en profit på det. Så derfor så var det ligesom en win-win-handel. Og hele den der øvelse, der gennemgår du faktisk mange af de ting, som du skal være god til som iværksætter. Kunne identificere et behov, finde ud af, hvad vil folk gerne have, hvad vil folk gerne købe. Du skal kunne lave research på et marked, finde ud af, hvor er produktet henne, hvor kan jeg købe det henne. Så skal du forhandle, hvilket er sindssygt essentielt som iværksætter. Det kan næsten ikke gentage nok gange, hvor fucking vigtigt det er at kunne forhandle og lave gode aftaler som iværksætter, lave gode deals. Næste er så, at du skal finde en køber til det her. Du skal finde nogen, der gerne vil købe det af dig. Og så skal du få solgt det ind til dem. Og få dem til at forstå, at det er en god deal for dem at give dig 250 kroner. For eksempel per kanden for de her. Og alle de ting, dem skal du også bruge rigtig meget som iværksætter. Så, hvis du er i tvivl om, hvad du skal lave som iværksætter, men du godt kunne tænke dig at komme i gang med måske at øve dig lidt, så vil jeg råde dig til at lave den her øvelse. Find noget, du kan købe og sælge igen og tjene penge på det. Og en sidste ting, inden jeg smutter. En anden hurtig øvelse, du også kan gå i gang med for at blive bedre til det her, det er de næste 10 gange, at du køber en kop kaffe på Barrasso eller Starbucks eller Joe & Juice eller et andet sted, så bed om 10% rabat. Det er fuldstændig lige meget, om du får det, om de går med til det. Bare sig, jeg kunne godt tænke mig 10% rabat. Kan jeg ikke få 10% rabat for at vende dig til det ubehag, det i virkeligheden er, at skulle bede nogen om
at sætte deres priser ned for din skyld, fordi det kommer du til at få så meget brug for som iværksætter. Vi ses!